Hej, jeg hedder Eva Leika Pavin. Jeg er født og opvokset på Vesterbro, Enghave Plads. Da jeg var lille, der boede vi nogle forskellige steder på Vesterbro, Enghave Plads. Men jeg husker især, at vi boede i Flensborggade. Og når vi kom hjem fra skole fra Flensborggade, så gik vi op ad hovedtrappen og ind gennem døren og ud gennem køkkendøren til køkkentrappen. Og der gik vi så ind til Knuds mor. Og hvis Knud mor ikke lige var hjemme, så måtte vi gerne lige stille os op på skamlen, der var ude i køkkenet, og tage kagedåsen og et lille glas mælk. Og hvis Knud han var hjemme, så skulle vi være rigtig stille. Fordi Knud han lå og sov på ottomanen inden allerbærst. Og så gik vi ind til os selv, og i løbet af eftermiddagen så Knuds mor ind til os, om vi nu havde det godt. Ude på køkkentrappen, der havde vi et toilet, som vi delte med Knuds mor. Og derude på toilettet, der var der 2 toiletholder. Og på den ene hang der noget helt almindeligt hvidt papir. Og så var der Knuds mor, som havde det rosafarvet med små roser på. Og når man nu sad derude og sad og kiggede, så kunne man jo ikke, man vidste jo godt, at det var Knuds mors toiletpapir. Men bare en gang imellem, så tog jeg lige 2 små blade af det rosafarvede toiletpapir. Og så sad jeg jo egentlig også og tænkte på, om når nu Knud han en gang imellem kom derud på toilettet, må ikke han så bare valgte det hvide. Jeg kunne ikke forestille mig andet. Jeg gik på Enghave Plads skole, og der havde jeg et dejligt rum, hvor jeg kunne være i, hvis jeg ikke lige ville være nede i gården. Og det var oppe hos hr. Benson. Og der kunne jeg få lov til at lave datomærker, og jeg kunne stemple bøger og sætte bøger på plads og åbne, og i det hele taget bare være Bensons lille hjælper. Det var en sjov skole, fordi at vi både havde de nymoderne lærere, og så havde vi de lidt gamle lærere. Og de nymoderne lærere, de hed jo Marianne og Susanne og den vej derudad, og de havde sådan nogle store varme blomster under armene på deres meget stramme bluser. Og så var der jo hr. Benson og hr. Terning, som var sådan lidt en anden generation af lærer, som gik i sådan nogle lidt tunge jakker og nogle bukser med pressefolder. Jeg ved, at de der jakker i dag, de hedder sådan noget som en tweedjakke. Men de så sådan lidt anderledes ud end de nymoderne lærere. Jeg elskede min skole, jeg synes, det var en fantastisk skole. Og jeg elskede at komme der på biblioteket og være der sammen med hr. Benson. Og en dag på vej hjem fra skole, der mødte jeg 2. Eller jeg mødte dem ikke, jeg så dem. Så at der kom en rigtig Vesterbro-mand gående sådan hen over vejen, sådan skråt hen over vejen, og råbte sin kammerat an. Hvad så, din skiderik? Og den anden kiggede op og grinte sådan. Og jeg tænkte, det var da et specielt ord. Men det vil jeg da gerne bruge. Den næste dag ind gennem porten, og der byder muligheden sig, så kommer hr. Benson der med sin lille lædermappe og sine briller. Jeg tror simpelthen han også havde sådan en pandelok. Og så hilser jeg frejdigt, godmorgen hr. Benson,
Og så siger jeg sørme også, din skiderik, til hr. Benson. Og det kunne jeg jo så mærke, at det så var ikke lige præcis de ord, jeg skulle have brugt. Fordi at Benson vendte sig om og sagde meget koldt, jeg har aldrig set den her Benson før. Du skal ikke lege lidt op på mit kontor, for sådan taler man ikke. Og så vendte han sig om, og så gik han. Der stod jeg så og tænkte, det var ikke så godt. Gik der en hel uge, og jeg gik som katten omkring den varme grød, og var faktisk dybt ulykkelig, fordi at det havde slet ikke været mine intentioner at skulle skabe den her situation. Jeg har aldrig tænkt på, at de kunne have skabt den her situation. Og så gik jeg så ind til hr. Benson og fik forklaret sagens rette sammenhæng. Så kiggede han lige sådan hen over brillerne på mig og spurgte så, om jeg vil datomærke nogle bøger den dag. Så på den måde blev jeg tilgivet, og på den måde lærte jeg også, at sproget kan have mange, mange, mange nuancer. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at det er skønt, men det kan også blive opfattet som en fornærmelse den anden vej. Så det var en tidlig lærer på Ingehav Plads skole hos hr. Benson på biblioteket.